Her indledningsvis kan du høre min egen fortælling om min livslange interesse for Martinus kosmologi. Og bagefter kan du høre et kort interview på kun 12 minutter fra et lokalt tv i Region Syd. Den 1. marts 2012 blev jeg nemlig af Lasse Ilskov interviewet ved familiekanalen TV i Esbjerg om temaet Glæden ved at leve og glæden ved at dø. I programmet blev jeg præsenteret som foredragsholder og forfatter, og jeg fik da også lige lov til at nævne min bog Martinus, Darwin og Intelligent Design. Men her vil jeg gerne lige fortælle, at i dag, onsdag den 20. marts 2019, er en ganske særlig dag for mig. I dag er jeg nemlig ved at lægge sidste hånd på en udgivelse af mit 40-årige livsværk som formidler og underviser i Martinus kosmologi. Jeg er nu nemlig ved at være klar til at udgive ikke mindre end 400 foredrag om Martinus kosmologi, fordelt på 2 DVD'er, altså hver med 200 foredrag. Og det sidste, som jeg sidder og indtaler her i dag, den 20. marts 2019, det skal blive det første på den allerførste CD, for der vil jeg gerne fortælle lidt om baggrunden for, hvordan jeg har kunnet være i stand til at udgive 400 foredrag om Martinus åndsvidenskab. Titlen på de 2 DVD'er er Kosmiske lektioner nummer 1-200 og Kosmiske lektioner nummer 201-400. Og så har jeg givet hvert foredrag et identifikationsnummer, hvor jeg sætter 2 bogstaver sammen med et tal. Så hedder min foredrag for eksempel OT217, OT218, OT219. Det har været en stor lettelse for mig selv i hvert fald, for at få ryddet op og holde styr på alle disse mange foredrag. Og det har jo også kostet mig mange timer at holde styr på dem, at ordne dem, at redigere dem, at støjrense, at indtale beskeder osv. Så det er jo nærmest en festdag i dag, at jeg kan afslutte dette arbejde med at redigere ikke mindre end 400 foredrag. Jeg skal også lige fortælle, at jeg har et website, som hedder www.oleterkelsen.dk. Og det fik jeg oprettet i 2004, og det startede med, at der blev lagt nogle foredrag op på dansk til gratis aflytning og gratis download. Og det har så udvidet sig siden, og nu er min hjemmeside også blevet til sådan en moderne Ole Terkelsen-blog, men stadig oleterkelsen.dk, og der har jeg bøger og artikler liggende. Men der ligger altså også foredrag til aflytning nu på 6 forskellige sprog. Først blev det jo dansk og svensk. Så blev det engelsk og tysk. Og sidste skud på stammen er, at jeg også har lagt foredrag op på fransk og på esperanto. De første af disse 400 foredrag er jo optaget på kassettebåndoptagere, og der er lydkvaliteten jo ikke alt for høj, og nogle gange er det også sådan lidt motorstøj. Lidt senere fik jeg en Sony minidisk recorder til at optage mine foredrag på, og så fik jeg en diktafon og en Olympus voice recorder. Men det bedste har nu været, når mine foredrag er blevet optaget fra mikrofonen i et headset, der går ud på højtalerne. Så med årene så er i hvert fald den tekniske kvalitet blevet bedre på mine foredrag. Året 1982, da jeg var 34 år gammel, var også et særligt år for mig. I 1982 havde jeg min første foredragsrejse til provinsen. Det lyder lidt højt travende. Men jeg rejste til Jylland og holdt et foredrag om onsdagen i Aalborg og et i Herning om torsdagen. Og det var Jørgen Stockholm Jebsen, som arrangerede foredraget op i Aalborg, og han spurgte, om han måtte optage mit foredrag på kassettebånd. Og det var jeg ikke særlig stolt ved, for det var jo første foredragsrejse, og jeg var ret urutineret, og så ville jeg jo helst ikke have, at det skulle optages på bånd. Men jeg er jo opdraget i flinkeskolen, så jeg sagde, ja, det må du gerne optage.
Og i dag så er jeg altså meget glad for, at han gjorde det, for nu er dette foredrag også med i min DVD-samling. Mine forældre lærte at kende til Martinus takket være en artikel i Berlingske Tidende søndag den 16. august 1953, der var skrevet af en journalist, der hed Edith Ryssel. Artiklen kom på forsiden af anden sektion i Søndagsberlingeren, så det var jo en artikel, der blev indgangsporten til Martinus for mange i mine forældres generation. Artiklen havde overskriften fra en stille sommerferie. Og artiklen er en historie om Edith Ryssel, som ønskede en hvileferie i tanketomt driveri, og hun troede at have fundet den rigtige plet til det, men det skulle vise sig at gå helt anderledes. For der foregår noget i det danske sommerland på Kattegatkysten, oppe ved Klint. En højst usædvanlig mand med mærkelige oplevelser lever og virker her blandt venner og tilhængere i et forsøg på at praktisere næstekærligheden, og atmosfæren fra Kosmosferieby lokker. Edith Ryssel fortæller, at hun trængte til at få en hvileferie, og så er hun fundet frem til Klintsøgård, der på det tidspunkt var et kurssted, der blev drevet af dr. Kai Ankerby, der normalt boede på Bornholm. Det var ham, der købte Klintsøgård efter Martinus, og senere gik det over til at blive et rekonvalescenshjem for Holbæk Amt. Nå, men så blev Edith Ryssel jo lidt nysgerrig efter, hvad det var, der skete over på den anden side af hækken. Hun var jo på Klintsøgård, og der er jo Kosmosferieby nabo til Klintsøgård. Og eftersom hun var journalist, så spurgte hun, om hun kunne få lov til at interviewe Martinus, og hun kunne få lov til at interviewe foredragsholder Mogens Møller. Og det fik hun jo. Og det blev jo også en lang artikel, næsten hele forsiden af anden sektion. Og der var foto af Martinus, og der var foto fra feriebyen, og der var til og med også et fint foto af Martinus Institut på Mariendalsvej 94-96. Og Edith Ryssel, hun blev jo senere rigtig interesseret i Martinus. Så interesseret, at hun til sidst købte et sommerhus deroppe, og jeg besøgte hende en gang der, og jeg ville jo gerne takke hende for, at hun havde skrevet den artikel, for den havde jo været med til, at jeg var blevet interesseret i Martinus kosmologi. Og jeg har oven i købet et fotografi af Edith Ryssel, der er sammen med Martinus. Han sidder i en stol fra gavlen af foredragssalen, efter han har holdt et indledningsforedrag, og så kommer Edith Ryssel og hilser på ham og siger tak. Det er sådan cirka Martinus indledningsforedrag i 1978. Så skal jeg lige lægge en lille historie til. Jeg har hørt, at Edith Ryssel var en af de overlevende fra Titanics undergang. På nettet kan man finde en liste over alle de, der overlevede skibskatastrofen med Titanic. Og blandt de overlevende var en lille pige med navnet Edith Ryssel. Og det er jo så nok her i Danmark blevet til Edith Ryssel. Så der har hun også skrevet sig ind i historien, udover at hun har skrevet sig ind i historien ved at lave sådan en artikel i Berlingske Tidende i 1953 om Martinus og Kosmosferieby. Mine forældre plejede ellers ikke at læse i Berlingske Tidende, men hun havde fået artiklen tilsendt fra en veninde, som hed Gerda Kyd. Og historien er den, at min mor har været kokkepige hos Gerda Kyds forældre, Johannes og Louise Kyd. Da min mor var død, fandt vi en anbefaling i papirerne, og der står, frøken Herdis Jacobsen har været i vort hjem som kokkepige fra maj 1937 til november 1937. Hun har selvstændigt arbejdet i køkkenet under min sygdom og har dygtigt udført sit arbejde med stor interesse og pligtopfyldelse. Desuden er hun i besiddelse af et godt humør og arbejdsmod. Louise Kyd, 1938, Skovvang per Bældringe. Min mor blev altså veninde med datteren på gården Skovvang. Og Gerda Kyd var meget interesseret i Martinus, og jeg har da også set i
fotogalleriet på Martinus Instituts website, martinus.dk, at der findes fotos, hvor Gerda Kyd sidder ved siden af Martinus. Og det er jo interessant at se, at dette, at min mor som 22 år var kokkepige på gården Skovvang i Bældringe i sommerhalvåret 1937, der førte til, at hun kom til at lære datteren Gerda Kyd at kende, og det førte til, at hun i 1953 kom til at kende til Martinus og Martinus kosmologi. Året efter artiklen, i 1954, var hele familien på besøg i København. Og min mor havde i forvejen ringet til Martinus Institut og spurgt, om man kunne få lov til at se Martinus Institut, og om man kunne få lov til at hilse på Martinus. Og det kunne man nemt. Det kunne man godt dengang, da Martinus var i sin manddomsfulde højde. Og de blev jo meget betaget af den samtale med Martinus. Og Gerner Larsson viste dem rundt på instituttet og fortalte, at Martinus Institut havde et tidsskrift, der hed Kosmos, og han fortalte, at der var foredrag i Horsens. Og derefter begyndte mine forældre at abonnere på Kosmos, og de begyndte at gå til foredrag i Horsens. Og min mor nåede at abonnere på Kosmos i 47 år, før hun gik over på det åndelige plan. Som en lille parentes vil lige fortælle, at mine forældre lærte at kende Solvej Langkildes forældre ved foredragene i Horsens. De boede nemlig i Honum, kun 3 km fra mine forældre, der boede i den lille by Flemming, 8762 Flemming. Og så var det jo interessant nok, at både Solvej og jeg kom til at holde foredrag om Martinus kosmologi. Som 10-årig i 1958 hørte jeg mit første foredrag af Martinus. Mine to ældre søskende, de ville hellere blive hjemme på gården og lave halløj. Men jeg var sådan en lille dingsedreng. Jeg ville hellere ud at køre i bil sammen med far og mor. Så jeg kørte i vores gamle Ford-bil. Det var sådan en lille Ford Y fra Flemming til Herning en tur på 50 km. Og jeg husker sådan set kun to ting fra dette foredrag. Og det ene det var, at efter foredraget var der en af de voksne, der spurgte mig, "Nå, min lille ven, forstod du noget af det, der blev sagt?" Og jeg svarede, "Ja, jeg forstod alting." Og tænkte måske, hvor dum kan man spørge? Og det andet, jeg kan huske fra foredraget, det var faktisk, at Martinus sluttede af med at sige, at vi skulle have solen som forbillede. For solen skinner på gode og onde, på retfærdige og uretfærdige, på helgener og skurke. Den lyser og varmer på alt og alle overalt, og det brændte sig fast. Denne gamle Ford-bil kunne vel ikke køre mere end 50 km i timen, og den hakkede sådan lidt i det på vejen fra Flemming til Herning. Og efter foredraget, så gav Martinus jo hånd og sagde farvel til alle tilhørende. Der var ikke så mange den gang. Og så fortæller min mor, at han sagde farvel og kom nu godt hjem. Hun tænkte, ja, nu er det jo velsignet af Martinus, så nu skal det nok gå godt. Og derefter kørte bilen som en lille symaskine fra Herning til Flemming. Og jeg har faktisk selv begyndt at tage den replik på mit repertoire, når jeg har haft gæster og besøg, så siger jeg tit, farvel og kom nu godt hjem. Både i 1958 og 1959 kørte mine forældre fra gården der i Jylland over til Kosmos Ferieby i Klint. Så jeg var i Klint første gang som 10- og 11-årig. Og min mor hun begyndte jo at fotografere der omkring den tid med lysbilleder. Så hun stablede mig hen ved siden af Martinus. Ja, jeg står faktisk imellem min far og Martinus, og så tog hun jo så et billede. Og det er jo så et af mine kæreste billeder, fordi at jeg blev fotograferet sammen med Martinus. Og til min overraskelse, så lagde han sådan armen om min skulder og trak mig lidt ind til sig. Og ja, det jeg især husker, det var faktisk også, at hans fine jakkesæt, det lugtede lidt af møllekugler, ligesom jeg kendte derhjemme fra klædeskabet. Møllene skulle ikke have lov at spise tøj. Det var sådan, jeg ved ikke, om det er lidt naftalinlugt eller sådan noget. Men det var jo sådan næsten et helt symbolsk billede, at Martinus lige lagde armen om min skulder og trak mig lidt ind til sig.
Men mine forældre, de underviste mig ikke i kosmologi. De hjernevaskede mig ikke. De fortalte stort set ikke noget om det. Men en gang imellem kom der jo lidt ind ved sådan en små bemærkninger. Jeg har jo et voldsomt temperament, og der som barn, jeg kunne blive så rasende, jeg kunne blive så hissig. Og så sagde mine forældre nogle gange, jamen, du kunne bare have valgt nogle andre forældre, og så blev jeg muligt dobbelt så hissig. Det var da dumt at svare sådan, det kunne jeg jo ikke gøre noget ved. Men nu har jeg jo forstået det lidt bedre, efter jeg har læst Martinus' verdensbillede. Så det kunne være sådan nogle små bemærkninger. Jamen, når Mozart, han kunne skrive så meget musik, så er det fordi, at han har spillet musik i et tidligere liv, men der var ikke nogen undervisning. Og jeg kan næsten ikke huske, hvornår jeg begyndte sådan at interessere mig for Martinus, men jeg ved i hvert fald, at jeg tog en realeksamen, dengang jeg var 15-16 år. Og der var jeg begyndt at læse i Kosmos og den ideelle føde. Og det kom jeg til at diskutere med min biologilærer, så det er sådan næsten noget af det eneste, jeg husker tydeligt. Men så gik jeg på Horsens Statsskole og blev student, og i 1967 så flyttede jeg så til København. Og Martinus han døde jo i 1981, så de sidste 14 år af Martinus' liv, der boede jeg i København. Og der benyttede jeg jo enhver lejlighed til at høre hans foredrag og til at gå til lidt spørgetimer. Og de sidste 10 år af sit liv, der holdt Martinus også offentlige fødselsdagsfester, hvor han altid holdt et foredrag. Og fra 1971 til 81, der tog jeg til Klint om sommeren. Der havde man så også mulighed for at høre Martinus holde foredrag. Det var sådan en fast tradition, at Martinus holdt foredrag den første søndag i højsæsonen. Da jeg i 1967 kom til København, begyndte jeg at studere på det tekniske universitet. På første del lærte jeg en masse matematik, fysik og kemi, og på anden del der specialiserede jeg mig i biokemi. Og straks, da jeg var færdig med mit studium på det tekniske universitet, så begyndte jeg at læse biologi på Københavns Universitet. Der var nemlig ikke nogen kandidatregel dengang, så man kunne godt tage 2 uddannelser. Jeg fik dog en del meritoverførsel, fik overført matematik, kemi, fysik, biokemi, mikrobiologi osv. Men jeg blev altså cand.scient. I biologi, og jeg blev cand.scient. I biologi, og der havde jeg specialiseret mig i miljøbiologi, og på det tidspunkt der drømte jeg måske om over at få et job i Miljøministeriet. Efter at jeg var blevet kemiingeniør og miljøbiolog, arbejdede jeg et par år i rådgivende ingeniørvirksomhed inden for miljøbranchen. Men jeg opdagede, at jeg havde mere lyst til at undervise, så da jeg var 30 år, så tog jeg pædagogikum i gymnasieskolen, og jeg fik jo så undervisningskompetence i kemi og biologi. Og så ville jeg også gerne have undervisningskompetence i fysik, så jeg tog også lidt supplerende kurser på universitetet. Jeg måtte blandt andet tage et kursus i fysisk undervisningsforsøg og i astronomi. Og så synes jeg, at jeg kan sige, ligesom med Martinus, at så havde jeg jo studeret livet i mikrokosmos i form af kemi og biokemi. Så havde jeg studeret livet i mellemkosmos i form af biologi med planter, dyr og mennesker. Og det sidste, så har jeg studeret astronomi på Københavns Universitet. Så naturvidenskab har altid været en af mine store interesser, og min anden store interesse, det er jo Martinus' kosmologi. Jeg vil sige, at da jeg blev 30 år i 1978, så tog mit liv en vending. Op til da var jeg gået til Martinus' foredrag og lyttet til Mose Møllers foredrag, af den simple grund, at det interesserede mig. Jeg synes, det var interessant. Og jeg læste i bøgerne, fordi jeg synes det var enormt interessant. Men jeg havde aldrig drømt om, at jeg skulle komme til at holde foredrag og undervise i Martinus' kosmologi. Men jeg kunne mærke, at nu fik jeg lyst til at formidle det. Og det var også en af grundene til, at jeg holdt op med at arbejde som ingeniør, og at jeg gik ind og blev underviser i gymnasieskolen, og også på Hospitalslaborantskolen i København, og jeg underviste også på Medicinsk Kemisk Institut ved universitetet, og så en lille smule på Medicinsk Biokemi, og en lille smule på Farmaceutisk Højskole i fysikøvelser. Og det gjorde jo, at da jeg var timelærer, så fik jeg mange timer til overs. Så jeg tænkte bare, hvis jeg trænede mig i at være lærer, så ville jeg eventuelt kunne blive en bedre formidler af Martinus' kosmologi.
I 5 år, 1970-74, blev Martinus' fødselsdag fejret i Ingeniørforeningen i Vesterfarimagsgade 29 i København. Og i de næste 5 år, 1975-79, blev Martinus' fødselsdag fejret på Hotel Sheraton, der i dag hedder Hotel Scandic, Vestersøgade nummer 6. Og den allersidste fødselsdag, Martinus' 90-års fødselsdag, den blev afholdt på i Falconer-centret, for der kommer over 1000 mennesker, og så var der ikke plads på nogen af de steder, hvor de havde været før. For mange svenskere var det meget nemmere at tage til København end til Klint. Og især i det sidste år af Martinus' liv, kom der rigtig mange svenskere til fødselsdagen i København. Mange havde jo aldrig nogensinde set Martinus i live, og da man vidste, at det snart var ved at være sidste udkald, kom der rigtig mange. Og det interessante var, at i sommeren 1979, så annoncerede Martinus, at nu ville han kun holde 2 offentlige foredrag mere. Det ville være åbningsforedrag i sommersæsonen 1980, og det skulle så være hans 90-års fødselsdag i 1980. Og der kom så mange tilmeldinger til Martinus' fødselsdag. Der kom over 1000 tilmeldinger. Og så var man nødt til at flytte Martinus' 90-års fødselsdag til Falconer-centret. Og Martinus døde så godt et halvt år senere, nemlig den 8. marts 1981. Men jeg var jo glad for at være i København, så jeg kunne være med til at høre Martinus holde foredrag ved disse begivenheder. Og jeg fik også mange svenske venner, både i København og i Klint. I midten af 1970'erne var der ingen studiekrise om sommeren i Martinus Center Klint. Men i sommeren 1978 kom de første seriøse studiekrise i Livets Bog, og det var efter en svensk model med spørgsmål og svar til Livets Bog. Og det var første gang, jeg var med som underviser i Martinus kosmologi. 4 uger i træk sommeren 1978 havde en studiegruppe i Livets Bog. Og så begyndte jeg at have en studiegruppe inde i København, og efter sommeren 1979 kom det på tale, at jeg også skulle have en studiekreds på Martinus Institut. Men der var så en af medarbejderne, der mente, at jeg var en laban, jeg var en værre laban, og det har han jo selvfølgelig ret i. Men det gik jo så alligevel til Martinus, og han blev spurgt, om Ole Terkelsen skulle have en studiekreds. Og Martinus kendte jo ikke sådan mig. Jeg følte jo, at jeg kendte ham fra T-selskab og spørgetimer og foredrag og så videre. Men han sagde, jamen Terkelsen, er det ikke et gammelt navn inden for sagen? Jo, det var det jo. Nå, jamen så kan han godt have en studiekreds. Så i 1979 begyndte jeg at have studiekreds på Martinus Institut. Og sommeren 1980, der havde jeg mit første foredrag op i den store sal i Martinus Center Klint, og det gentog jeg 14 dage senere. Jeg skrev et udførligt manuskript ned, men jeg ville helst ikke bruge manuskript, så jeg lærte hele mit manuskript udenad, ligesom en skuespiller. Og jeg husker tydeligt, hvordan jeg vandrede ud over markerne der bag ved Klintsøgård. Der var sådan en dejlig allé. Og der gik jeg så og holdt foredrag for himlens fugle og markens dyr, og til sidst så havde jeg lært mit foredrag udenad, så det gik jo nogenlunde godt med dette foredrag. Og så var der en ung svensker, som sagde til Martinus, der var en ung mand oppe i Klint, han holdt et rigtig godt foredrag. Nå, sagde Martinus, så må I passe godt på ham. Og det må jeg sørge mig også at sige, at der blev passet godt på mig. Og lidt senere, i efteråret 1980, der blev i kraft af dette foredrag inviteret til et T-selskab sammen med andre medarbejdere hos Samsingelsen på Ternavej 5. Og så tog jeg chancen og spurgte Martinus, er det rigtigt, at rummet krummer? Hvortil Martinus prompte svarede, nej, det er energierne, der går i kredsløb. Og der kan måske også godt være sådan en årsagssamling, at universet krummer, fordi alle energier går i kredsløb. Da jeg var til mundtlig eksamen i astronomi, var der jo mange forskellige eksamensspørgsmål. Og tænk, jeg trak spørgsmål kosmologiske udviklingsmodeller. Og det handlede jo netop om
Big Bang og konsekvenserne af Einsteins relativitetsteori, der medfører, at man måtte bruge en sfærisk eller en krum geometri for at forklare de astronomiske observationer. I 1982 havde jeg min første foredragsrejse til provinsen. Jeg rejste til Jylland og holdt et foredrag om onsdagen i Aalborg og et i Herning om torsdagen. I efteråret 1982 begyndte jeg også selv at arrangere foredrag. Jeg begyndte at holde foredrag i KUC, Københavns Ungdomscenter, et medborgerhus i Suhmsgade 4, lige inde ved Kultorvet, og det kørte i mange år. Og siden sommeren 1982 har jeg også holdt kursusforedrag i Martinus Center Klint hver eneste år. Og 1983 var jeg også lidt speciel. Det var første gang, jeg holdt foredrag på svensk, og min første foredragsrejse den gik til Malmø, hvor jeg holdt foredrag i Kompagnihuset, et meget flot middelalderligt gammelt hus. I februar 1983 var jeg også i England for at holde mit første foredrag, og det blev i Devonshire. Senere kom jeg også til at holde foredrag i Manchester. 1984 var også et helt usædvanligt år, for det år, da rejste jeg til USA i 3 måneder og holdt foredrag om Martinus kosmologi. Jeg havde sendt 230 breve til USA og tilbudt at komme gratis og holde foredrag om Martinus kosmologi. 30 svarede, at vi er ikke interesserede, og 15 svarede, at vi er interesserede, og resten svarede ikke. Det korteste brev, jeg fik, det var et svar: "We are not interested in Martinus cosmology." Så det var jo kort og klar besked. Men det var en meget interessant rejse for mig, og jeg holdt foredrag i Los Angeles og i Hawaii og San Francisco og Eureka i Nordkalifornien, i Seattle, i Grand Junction og Boulder i Colorado State. Og på østkysten holdt jeg foredrag i Florida, Miami og i Virginia, og jeg besøgte også New York og Boston. Og hvad der også var ganske specielt, det var, at i 1984 holdt jeg også mit første foredrag på fransk i noget, der hed Université Holistique, et holistisk universitet. Og sommeren 1985 kom jeg første gang til at holde foredrag hos Allan Kardec-vennerne i Paris. Og der har jeg holdt foredrag i over 25 år og måske holdt 40 foredrag på fransk hos Allan Kardecs venner. USFPIES er forkortelsen for et parapsykologisk selskab, som forsker i den menneskelige sjæls overlevelse efter døden. Yderligere meget specielt for 1984, det var, at i oktober startede man med at have en vinterskole oppe i Martinus Center Klint. Og den fungerede i 4-5 år, og der underviste man altså i de 7 vintermåneder. Og jeg var med i de første 3,5 år fra 1984 og så 87 ud. Og læste og studerede man jo især livets bog, og man brugte cirka 2 måneder per bind. Så efter 2 år på vinterskolen, så kunne man være kommet igennem alle 7 bind af livets bog. Jeg var jo så med som underviser på vinterskolen, så det var jo også en vældig uddannelse for mig at få lov til at være i det miljø og kunne være med til at have studiegrupper og studiekriser og holde foredrag en gang imellem der på vinterskolen. Det var jo en fantastisk uddannelse. Som noget meget spændende og specielt var også, at i 1989 så rejste jeg til Tyskland og var der 1,5 år og forbedrede mit skoletysk, og der begyndte jeg så at holde foredrag. Og det var jo et sted, der hed Albert Schweitzer Haus, hvor Mogens Møller begyndte at holde foredrag i 1973 frem til sin død. Og et nyt skud på stammen, det var jo, at jeg omkring 1990, der begyndte at lære Esperanto. Og i 1993, der blev jeg inviteret til Rusland for at holde foredrag. Og det blev holdt på engelsk, og der begyndte jeg så også at holde foredrag på Esperanto. Og det blev jo så oversat til russisk.
Og noget helt forrygende var jo også, at i 1995, så havde jeg en verdensomrejse. Jeg rejste jorden rundt, ikke på 80 dage, men på 72 dage. Og der havde jeg 3 uger først i Japan, hvor jeg holdt foredrag på Esperanto, og en uge i Sydkorea. Og derefter så rejste jeg til Australien og havde foredrag i de 5 store byer. Brisbane, Sydney, Melbourne, Adelaide og Perth. I Australien holdt jeg foredrag på engelsk 2 gange i teosofisk selskab. Og jeg holdt faktisk også foredrag på Esperanto. For det er jo sådan et internationalt venskab, så jeg holdt også Esperanto-foredrag, selvom jeg var i et engelsktalende land i forskellige Esperanto-sammenhænge. Efter Australien rejste jeg til New Zealand, hvor jeg var i 2 byer. Jeg var i Auckland og Hamilton. Og igen der holdt jeg lidt på Esperanto, og jeg havde også et foredrag i Teosofisk Selskab i Auckland. Og derefter fløj jeg så til Los Angeles og havde foredrag i Los Angeles og i Phoenix, Arizona, San Francisco, og så fløj jeg hjem fra Seattle direkte til København. Jeg kan lige nævne, at både i Australien, New Zealand og USA overnattede jeg flere gange hos esperantister. Der findes nemlig en bog, der hedder Passport Servo, hvor esperantister tilbyder overnatning til esperantister fra andre lande. Så det har jeg jo profiteret af denne ordning. Og jeg havde også en meget speciel rejse i 1998. Der havde jeg fået for mig, at det ville være godt at få oversat Martinus symbolbøger til kinesisk. Så jeg skrev nogle breve til esperantisterne i Peking. Og jeg skrev til Esperanto-bladet, El Popolo Chinio, sådan et propagandablad for den kinesiske stat. Og så var jeg også i Esperanto-radioen og i Esperanto-klubben i Peking og i det videnskabelige akademis Esperanto-afdeling. Alle 4 steder fik jeg lov at holde foredrag om Martinus. Og jeg havde jo så første og anden symbolbog med på Esperanto. Og ved hver foredrag spurgte jeg, om der måske var en, der kunne have lyst til at oversætte Martinus 4 symbolbøger til kinesisk. Og der var 3, der meldte sig, og så valgte vi den allerbedste. Og det var jo ret fantastisk. Efter 2 uger i Peking havde jeg fundet en rigtig god oversætter. Og de 4 symbolbøger er oversat til kinesisk og udgivet, men altså oversat fra Esperanto til kinesisk. Og senere var der en kvindelig esperantist, som nu bor i Køln, som har oversat 2 småbøger, igen fra Esperanto til kinesisk. Det er Menneskehedens skæbne og Den ideelle føde. Men ellers så har jeg jo rejst meget rundt i Europa og holdt foredrag. Og uden for Danmarks grænser, så har jeg nok holdt flest foredrag i Tyskland og Frankrig og Sverige og Norge. Men i min tid som foredragsholder, så har jeg holdt 2.000 foredrag. Og jeg regner med, at ca. 1.500 af disse foredrag er foredrag, der er holdt på dansk. Men på de 5 andre sprog har jeg holdt ca. 500 foredrag. Måske lidt flere end 100 på svensk og engelsk. Og jeg vil nok mene, at på fransk, tysk og esperanto, det ligger nok et sted der ved 60-80 foredrag. Så det har jo været et eventyrligt liv med mange foredragsrejser. Men i slutningen af 90'erne, så begyndte man jo at få mail, og man begyndte at få internet og så videre. Og så kan man sige, at nu kan jeg jo nemmere holde foredrag på YouTube og lægge foredrag op der. Og på det tidspunkt, da jeg holdt foredrag, havde jeg jo aldrig drømt om, at det skulle komme noget, der hed MP3-filer. At der skulle komme websites, som man kunne downloade. Jeg havde troet, at jeg måske hele livet skulle rejse rundt, som Mogens Møller gjorde, og holde foredrag og rejse fra by til by til by, og holde foredrag for 20 mennesker ad gangen. Men nu bruger jeg meget tid på at indspille videofilm, at redigere videofilm og lægge dem op på YouTube. Der kan de jo ligge i årevis. Jeg vil næsten sige at rejse rundt og holde foredrag fra by til by. Det er som at tegne i sandet.
Nogen siger, det var vel nok et godt foredrag, men det glemmer man efterhånden. Ligesom vind og vand, det visker jo også tegninger ud på stranden. Så lige nu så er jeg jo rigtig glad for, at jeg kan udgive 400 audioforedrag til aflytning som MP3-filer i første omgang på 2 DVD'er, og så er jeg også glad for, at der er mange, som kigger på mine ikke mindre end 300 videoer på YouTube på 6 forskellige sprog. Og det er lidt interessant, man kan sige, at i 2005 begyndte jeg at skrive på mine bøger, og det har så altså taget et tilløb på 25 år. Jeg begyndte at skrive bøger, efter at jeg havde været foredragsholder i 25 år. Jeg synes nemlig selv, at jeg har lidt svært ved at skrive, men til sidst tænkte jeg, at jeg må da kunne skrive det ned, jeg siger i mine foredrag. Og skulle det være helt galt, så kunne jeg jo bare skrive min egen foredrag af og skrive det. Og det var jo så en helt ny proces og en spændende proces for mig at komme ind i. Og altså fra slutningen af 2004 op til 2009. I de 5 år der skrev jeg så mine 2 bøger, Martinus, Darwin og Intelligent Design, som udkom i 2007. Og den anden bog, den udkom i 2009 på Borgens Forlag. Og senere er begge bøger blevet genudgivet på et nyt forlag, på Jan Tarpensens forlag Scientia Intuitiva, og de kan stadigvæk købes i boghandlerne. Noget, der har været meget glædeligt for mig, det er, at min Darwin-bog er blevet udgivet på ikke mindre end 8 sprog. Det drejer sig jo først og fremmest om dansk og svensk, og på nabosprogene engelsk og tysk. Så er den udgivet på 2 romanske sprog, på fransk og spansk, og til sidst, helt utroligt, også på 2 slaviske sprog, nemlig kroatisk og russisk. Og min bog om Martinus og den nye verdensmoral er blevet udgivet på 7 forskellige sprog, og det er så jo igen først og fremmest på dansk og svensk, og nabosprogene engelsk og tysk. Men den er også blevet udgivet på russisk og på spansk, og så til min store glæde også til esperanto. Fordi i bogen handler hele kapitel 7 om esperanto, det internationale sprog, hvordan jeg selv har brugt esperanto, hvordan instituttet har brugt esperanto, hvordan der er oversat bøger fra esperanto til forskellige sprog inden for rammerne af Martinus Institut. Så det var jo så en helt ny fase i mit liv. Og de næste 9 år fra 2009 til 2018, der arbejdede jeg med at bearbejde efterladte manuskripter og efterladte båndoptagelser af Martinus inde på Martinus Institut. Og det resulterede i udgivelsen af 3 tykke bøger. I 2012 kunne Martinus Institut udgive en 5. symbolbog, det evige verdensbillede bog 5, som indeholdt ikke mindre end 33 symboler, symbol nummer 45-77, der alle handlede om sygdom og helbredelse i kosmisk belysning. Og denne bog er lavet på basis af båndoptagelser, hvor Martinus har forklaret symbolerne, og på basis af citater fra publicerede og tidligere upublicerede manuskripter. 3 år senere, i maj 2015, kunne Martinus Institut udgive den 6. symbolbog med i alt 23 symboler, symbol nummer 78 til symbol nummer 100. Og det har jo også været en fantastisk inspirerende opgave for mig at få lov til at redigere de efterladte manuskripter og bearbejde de foredrag, hvor Martinus havde forklaret de symboler. Det er nemlig sådan, at Martinus fik lavet en skriftlig forklaring til 44 symboler, men han havde tegnet 100 symboler. De sidste 56 symboler havde han ikke skrevet en forklaring til, men han havde forklaret dem i foredrag, der blev optaget på bånd. Og det har jeg været meget glad og taknemmelig for, at jeg har fået lov til at arbejde med at bearbejde disse foredrag. Og så i 2018, 3 år senere igen, den 5. maj, kunne man udgive en 3. bog med titlen Grandkursus
Det evige verdensbillede. Det blev en tyk bog på 460 sider med ikke mindre end 76 symboler. I vinterhalvåret 1955-56 har Martinus for første og eneste gang gennemgået hele sit verdensbillede i et stort kursusforløb, hvor han gennemgår alle verdens store analyser fra A til Z. Et kursusforedrag består af 3 kvarter, hvor han taler frit, og 3 kvarter, hvor han forklarer billeder og symboler. Og det har vist sig, at det har været en fantastisk god introduktionsbog til Martinus. Da bogen blev udgivet i maj 18, så viste det sig, at allerede efter sommerferien var der mange studiekreds rundt omkring i Danmark og Sverige, som brugte bogen som studiekredsmateriale. Nogle gange kan Martinus lange sætninger i livets bog være svært tilgængelige, men her er det jo talesprog, som gør det meget lidt fordøjeligt. Og det var jo en stor oplevelse for mig at få lov til at være med til at bearbejde dette store kursus, grankursus. Det var jo et meget interessant arbejde for mig at få lov til at arbejde med de 15 båndoptagelser af disse 15 kursusforedrag. Og så her inden for det sidste år fra 2018-19 har jeg arbejdet meget på at få udgivet de sidste af mine 200 foredrag, der foreligger som MP3-filer. For mig er det jo en stor glæde og tilfredsstillelse, men det er også en stor taknemmelighed, at jeg har fået lov til at arbejde med Martinus ting. Med enden mente Martinus, man fik jo ikke de her analyser gratis. Man fik dem jo også for, at man skulle give det videre til andre mennesker. Og jeg føler det også som om, at jeg har haft en livskontrakt. Når nu jeg var blevet født hos forældre, der var interesseret i Martinus, når jeg nu havde fået sådan en fin og god naturvidenskabelig uddannelse, og når jeg havde fået lov til at beskæftige mig med Martinus kosmologi igennem årtier, så skulle jeg jo også give noget tilbage. Og jeg føler jo så nu, at med udgivelsen af mine 2 bøger og mine 400 foredrag, at jeg har indløst min livskontrakt. Så har jeg givet så meget videre, som jeg selv har fået. Jeg har haft et meget privilegeret liv, og jeg er meget glad og taknemmelig for alt det, jeg har fået lov til at lære af naturvidenskab og åndsvidenskab, og jeg er glad og taknemmelig for, at jeg har fået lov til at give det videre. Tak til livet. Tak til Martinus. Du har lige hørt min egen fortælling om min livslange interesse for Martinus kosmologi. Og her kan du høre et kort interview på 12 minutter, som blev foretaget ved et lokalt tv i Region Syd. Torsdag den 1. marts 2012 blev jeg nemlig interviewet af Lasse Ilskov, familiekanalen TV i Esbjerg. Jeg blev præsenteret som foredragsholder og forfatter, og det kom til at dreje sig om glæden ved at leve og glæden ved at dø. Og det skyldtes, at jeg aftenen før, på den sjældne dato, den 29. februar 2012, havde holdt et foredrag på Væksthøjskolen Djursland op ved Grenå, med den lidt udfordrende titel, Glæden ved at leve og glæden ved at dø. Og der var så en journalist ved familiekanalen TV, der var ude at lede efter ofre til interviews, som var faldet over denne titel. Og så blev jeg ringet op og spurgte, om jeg kunne tænke mig at medvirke i et interview. Så spurgte jeg, hvad får jeg for det? Ja, det fik jeg ikke noget for. Nå, får jeg rejsepengene betalt? Nej, det gjorde jeg heller ikke. Så sagde jeg, fint, jeg kommer alligevel. Og det viste sig så jo at være starten på en lang interviewserie. Det blev det første af i alt 16 interview, og de strakte sig over en periode på 5 år fra 2012, og det sidste program blev bragt i april 2017. I programmet blev jeg præsenteret som foredragsholder og forfatter, men her kan du høre, hvordan det allerførste interview ved familiekanalen Esbjerg lød. Vær så god. Velkommen tilbage her til familiekanalens studie. Vi har nu Ole Terkelsen med os, og han er forfatter og foredragsholder. Og han holder for tiden et foredrag, som hedder Glæden ved at leve og glæden ved at dø. Og velkommen til dig. Jo, tak. Det her foredrag, Glæden ved at leve og glæden ved at dø, hvad går det ud på?
Ja, altså det er jo set i lyset af Martinus kosmologi eller Martinus åndsvidenskab. Okay. Og Martinus er jo en dansk forfatter, som blev født i 1890. Mm. Og han blev 90 år gammel og døde på Frederiksberg i 1981. Okay. Og de sidste 60 år af sit liv, så skrev han altså et kæmpestort værk, Livets Bog. Mm. Og til sidst, så kaldte han ovenkøbet også hele sit værk for Det Tredje Testamente. Wow. Men det er jo en historie for sig. Yeah. Men det har jeg fået stor inspiration og hjælp. Mm. Fordi jeg har selv en vis tendens til at være lidt sortsynet. Altså, jeg kan have sådan lidt selvmiddel, stakkels mig, og hvad er det synd for mig, og hvorfor skal jeg udsættes for det? Mm. Og jeg har også haft et problem, vil jeg sige, gennem alle år, med lidt unaturlig træthed. Altså, jeg kan ikke rigtig forstå, at det skulle være træt. Jeg laver jo ikke ret meget, og så er jeg alligevel træt. Mm-hmm. Og hvis man arbejder hårdt, så bliver man jo træt. Men, mm. Men der findes en anden form for træthed, som skyldes, at man tænker på en forkert måde. Okay. Og det er jo sådan netop det her, når vi siger, når jeg har interesseret mig for at tale om glæden ved at leve, ikke? Mm-hmm. Så er det fordi, at jeg selv under tiden søger livskraft og livsmod og livsløst. Ja. Og det her med glæden ved at dø, det er også nogle gange, jeg synes, at det kan være lidt træls. Ja. Og så synes jeg, at jeg glæder mig til at dø, fordi jeg har en opfattelse af, at det bliver skønt og dejligt at dø. Så, ja. så titlen vælger jeg både for at illustrere noget ved Martinus' verdensbillede, ikke? Ja, ja. Men også fordi, at det har været noget, der har været til stor hjælp for mig. Ja. Jeg kunne godt tænke mig så lige, hvis vi starter med den her del, der hedder glæden ved at dø, fordi jeg tror måske, de fleste mennesker tænker, det der med at være glad for at dø er ja. Svært at sætte sig ind i umiddelbart. Ja. Hvorfor er det rart at dø eller godt at dø? Ja. Hvis man har et materialistisk livssyn, så mener man jo, at bevidstheden kan kun eksistere i forbindelse med en krop, ja. Hvor biokemien og fysiologien fungerer. Mm. Lige så snart hjertet holder op med at slå, så er bevidstheden ude og borte. Ja. Men Martinus forklarer, at han har kunnet opleve, at livet er noget, som eksisterer, og det kan ikke forgå. Mm-hmm. At der er en bevidsthed, som bruger kroppen. Han mener, at bevidstheden har en selvstændig eksistens uden for kroppen. Mm-hmm. Og det er jo så den store skillelinje. Men jeg synes, det virker meget logisk. Naturvidenskaben har i hvert fald ikke kunnet forklare godt nok for mig, mm-hmm. hvordan livet er opstået. Nej. De siger, at det opstod ved en tilfældighed. Ja. Jamen, hvordan er mekanismen? Hvordan er nu lige det foregået? Ja, det var en tilfældighed. Men bag vores fysiske krop har vi et evighedselement. Vi har et jeg. Og i det evighedselement nedgemmes alle vores erfaringer og talenter. Mm. Frugten af alle vores erfaringer og oplevelser. Ja. Og som Martinus ser det, så er søvnen, det er dødens lillebror. Okay. Og det er da dejligt mm-hmm. at sove, yeah. når man har været træt. Ja. Jeg kommer fra en gård, hvor vi havde høstarbejde. Mm. Og nogle gange blev jeg simpelthen så træt i armen af at stikke hø og ned i op. Ja, ja. Og det står stadigvæk for mig som noget af det mest vidunderlige, at lægge mig til at hvile og sove ovenpå en hård arbejdsdag. Ja. Og det tænker jeg så tit på altså også, at hvis man kan få lov til at leve et langt liv, og bliver mæt af dage, og man er fuldstændig træt, og kroppen er helt udslidt, så forestiller jeg mig, det bliver lige så vidunderligt smukt og skønt at dø, som det er at sove og hvile efter en lang arbejdsdag. Ja, ja. Men er forskellen så ikke, at når man sover, så vågner man igen, og jo. Når man dør, så er det slut? Jo. Men man kan sige, at når man vågner om morgenen, bygger man videre på det, man har oplevet de tidligere dage. Det er rigtigt. Og så mener Martinus så også, at vi kommer ikke tilbage til den samme fysiske krop, når vi dør. Men vi kommer igen til det punkt, hvor vi slap sidste gang. Okay. Så når nogen bliver født med store evner og anlæg og talenter, så er det ikke fordi, de har vundet i livets lotteri. Nej. Så er det fordi, de selv har optrænet det og opøvet det. Og bliver man født med sygdomme, så er det fordi, man har haft livsstilssynder i tidligere liv. Okay. Men døden er ferie. Mm. Man kan også sige, at i skolen, så går man i første klasse, så en skøn sommerferie, og anden klasse, og skøn sommerferie, tredje klasse, og skøn sommerferie. Sådan ser Martinus reinkarnationen. Okay. At man bygger videre på tidligere liv, og det er jo vidunderligt i sommerferie. Ja. Og Martinus mener jo også, at altså, det ville være godt, hvis man kunne se på døden som en ven. Mm-hmm. Altså det var noget, man kunne glæde sig til. Ja. Men har man absolut en ateistisk, materialistisk livsopfattelse, ikke? Ja. Så er man jo angst for døden. Ikke? Jeg har jo også tit set på tv, folk som får en diagnose, nogle gange fejldiagnose, at de har fået en dødelig kræft. Ikke? Mm-hmm. Hele deres liv styrter i grus, og de går helt i panik. Ikke sandt? Ja. Og der findes også mennesker, som er grænseløst kede af det, har stor sorg, hvis deres højt elskede dør, ikke sandt? Ja, ja. Så man må jo selvfølgelig gerne have et materialistisk livssyn, men man er meget sårbar over for sin egen død og for andres død, ikke sandt? Jo. Hvorimod, hvis man er overbevist om,
at liv ikke kan dø, at man altså har et evigt liv. Der er ikke noget at miste, der er ikke noget at være bange for. Mm-hmm. Og som sagt altså, ikke, vi har jo også det her med mobiltelefoner i vores dage. Ja. De skal også lades op en gang imellem. Ja. Og det bliver man under søvnen, mm-hmm. og det bliver man under døden. Okay. Så det er da vidunderligt at få batterierne ladet op. Så absolut. Så, men og det, kan, det giver jo god mening, at hvis man har den holdning, at døden det er bare en position til, at man skal videre til noget andet, jamen så er det noget nemmere at se døden i øjnene, eller man så kan sige. Men nu hedder det jo også glæden ved livet. Ja. Hvad ligger der under den del af foredraget? Ja, dybest set, så er meningen med livet oplevelse. Mm. Og meningen med livet, det er ikke det, vi skal nå noget slutmål. Fordi så, hvad skal vi så lave resten af evigheden? Livet er faktisk, meningen med livet er faktisk underholdning. Okay. Livet er sådan indrettet og konstrueret, at vi altid kan opleve noget nyt. Og Liza Minnelli synger jo også, life is a cabaret. Ja. Og det er jeg helt enig i. Det er faktisk, som Martinus beskriver det. Det er livets teater. Mm. Og meningen med livet er sådan set bare, at vi skal nyde det. Men livet har også nogle love. Nogle gange har det jo konsekvenser, det man gør. Ja. Og man vil gerne være lykkelig, men det ender med, at man bliver syg og bliver ulykkelig. Mm-hmm. Og det er så, fordi man har grebet tingene forkert an. Mm-hmm. Og så gør erfaringerne, at man kan holde op med at lave de fejl. Men nogle gange så kan Martinus analyse også vise, at hvis man handler i overensstemmelse med livets love, så fører det til noget godt og til lykke og glæde og velvære og sundhed. Og handler man på en anden måde imod livets love, så bliver det jo så altså, at man bliver syg og nedbrudt og ked af det. Ja. Men altså meningen er jo så, at man skal føle glæde og taknemmelighed over for livet. Mm-hmm. Og der er det jo så det helt store problem med, hvad er meningen med det onde? Hvad er meningen med lidelsen? Ikke? Jo. Fordi de fleste mennesker, i værste fald er man handicappet, man har store smerter og sygdomme, man har store problemer, og man synes, livet er et helvede, livet er en jammerdal, og hvorfor skulle det netop ramme mig? Og det var rent tilfældigt, at lægen lavede den fejl på mig, eller jeg blev udsat for den ulykke, og man kan få meget negative tanker. Ja. Så for at komme til at føle glæde ved livet, er det nødvendigt næsten. Hvis man ikke har det som naturtalent, altså. Ja. Det er jo dejligt, men har man det ikke, så er det altså vigtigt, at man får en forståelse af, hvad er meningen med smerten og lidelsen? Hvad er meningen med det onde? Og det mener Martinus, at det har absolut en mening. Okay. Man kan dele livsoplevelserne i to grupper. Der er noget, det er behageligt, og der er noget, det er ubehageligt. Yes. Og det behagelige, det er godt. Ja. Men det, Martinus argumenterer for, det er, at det ubehagelige også er godt. Mm-hmm. Fordi man lærer sine erfaringer. Altså smerten og lidelsen. Man skal ikke bare koncentrere på det, men også på, hvilken virkning har det. Hvad er effekten af det? Og det er mere medfølelse og mere medlidenhed, som er humanitet og kærlighed. Så vi bliver klogere af smerten og lidelsen. Mm-hmm. Se nogle gange, tyskerne, vil de i krig mere? Næh, de har fået nok. Ja. Jamen, krigen var jo et helvede, det var forfærdeligt. Men krigene producerer pacifister. Ja. Smerter og lidelser gør, at mennesker bliver mere humane og kærlige. Og så er det så, ifølge Martinus, så anvender livet konsekvenspædagogik. Okay. Eller, jeg er jo også fysiker og har lært om Newtons tredje lov, aktion er lige med reaktion. Ja. Eller basisfald naturvidenskab er loven om årsag og virkning. Mm-hmm. Og dermed mener Martinus, vi er selv årsag til det, vi oplever. Ah. Og derfor er det så ikke noget at klage over, sådan set. Jamen, hvorfor skal jeg så straffes og pines på grund af det? Jamen, det er ikke for straffens eller for at blive pint. Det er for, at jeg skal blive mere human og kærlig. Og udviklingen går frem mod fuldkommenhed. For man gør flere og flere erfaringer, man bliver klogere og klogere hele tiden. Ja. Og desto større fejl man gør, ja, desto mere udvikler man sig, og desto klogere bliver man. Og derfor kan man så komme til at se, at smerter og lidelser og problemer er dybest set en fordel for mig. Mm-hmm. Vist er det meget ubehageligt, men det er altså en fordel for mig, for det gør mig mere human og kærlig. Hvem vil ikke gerne leve i en verden med tolerante, kærlige, gode mennesker? Ja, det vil man gerne. Og der er det så, Martinus han viser, smerte, lidelse, problemer, krige er vejen til det. Og okay, det er så væsentligt i forbindelse med at føle glæde ved livet. Mm-hmm. For hvis man bliver påført en smerte og lidelse, ja, som er uretfærdig og meningsløs, mm-hmm, så er man dømt til at miste livsglæden, livsløsen, mm-hmm, livskraften, livsmodet. Mm. Så derfor er det jo vigtigt, at få en mulighed for at studere livets love, ja, som kan give en et positivt livssyn. Ja. Der er jo sådan et ord, det hedder. Det kan måske lyde lidt kynisk, men man siger tit, det er ikke et spørgsmål om, hvordan man har det, det er et spørgsmål om, hvordan man tager det. Ja. Og ved at få en anden indsigt, kan man lære at tage sine smerter og modgang. Og Martinus mener jo, det er faktisk en god mental hygiejnisk ting at være taknemmelig over, ja, for det behagelige, vi oplever. Han opfordrer faktisk til, hver aften, inden man går i seng, og gå dagen igennem. Mm. Og med glæde og taknemmelighed tænk på alle de behagelige ting. Ja. Men nu kommer så det absurde teater. Mm-hmm. Martinus mener også, at man skal takke for alt det ubehagelige. Mm-hmm. Fordi man forstår,
Det er en virkning, som jeg selv har skabt. Ja. Og jeg får kun den virkning for at blive mere fuldkommen og for at blive mere kærlig. Mm-hmm. Jamen, så siger jeg tak for det. Ja. Og de ubehagelige mennesker, som ellers skulle være mine fjender, det er jo mine medarbejdere. Ja. De hjælper mig frem i udviklingen. Og de er så ædle, at de påtager sig selv en dårlig karma, ja, for at hjælpe mig frem i udviklingen. Ja. Så kan man være glad og tilfreds med alt, hvad man har oplevet. Mm. Man kan takke sine fjender. Man kan takke ved livet, universet eller guddommen. Ja. Og det anbefaler han som hvad skal man sige, en mental hygiejnisk foranstaltning, som gør, at man kan få livsglæde. Ja. Nu, her til sidst, den viden, som du nu har fået gennem Martinus, og den indsigt, hvordan har den påvirket dit liv, og hvordan ville den kunne påvirke mit liv, hvis jeg begyndte at forstå de her ting? Ja, jeg har oplevet, at jeg er kommet til at forstå, hvordan livet fungerer i mange henseender. Ja. Og jeg har levet mit liv med Martinus' tanker i baghovedet de 40-50 år. Mm. Og jeg har aldrig oplevet, at der er noget, der modbeviser. Nej. Og som sagt, jeg har selv været sådan lidt tendens til et unaturligt træthed og ikke have for meget livsløst og livskraft. Og derfor har jeg trænet og øvet mig, og det har hjulpet mig. Jeg har hævet mig lidt op af hullet og kommet til at se lidt mere positivt og på tingene. Ja. Og jeg må også sige, når det drejer sig om døden, så ser jeg frem til at dø. Altså ikke fordi jeg absolut går i selvmordstanker, nej, men jeg er ikke bange for at dø. Og Martinus pointerer jo i den grad, et hvert menneske dør på det mest kærlige tidspunkt. Wow. Et hvert menneske dør på det helt rigtige tidspunkt. Og det er vidunderligt og skønt at dø. Især hvis man er gammel eller syg. Det er en kæmpe stor befrielse at komme ud af det, mm-hmm, og få lov til at få ferie og få batterierne opladet. Så jeg vil sige, at jeg kan ikke bare bestemme mig for at være glad og have et positivt livssyn. Men det har givet mig en inspiration til at arbejde med de ting, og til at arbejde med den forståelse, som fører til, at man kan føle lykke, glæde, tilfredshed og taknemmelighed ved livet. Ja. For hvis man føler glæde, lykke, tilfredshed, det giver livsglæde, livsmod og livskraft. Ja, hvor er det smukt. Det synes jeg virkelig. Tusind tak, fordi du havde tid og lyst til at komme her og fortælle mig og seerne om det. Det var rigtig, rigtig rart. Tak fordi I måtte komme. Det har været en fornøjelse. Tak. Tænk, jeg har fået lov til at beskæftige mig med Martinus kosmologi og arbejde med det. Og jeg er glad og taknemmelig for, at jeg har fået lov til at give det videre. Og her i 2019, så må jeg sige, det er jo virkelig meget specielt, at jeg nu kan udgive, så at sige, mit livsværk som foredragsholder. Mit 40-årige livsværk som foredragsholder består i 400 foredrag i MP3-filer. Men jeg ville da sige, jeg ville ønske, jeg kunne blive ved med at holde foredrag i en 20-30 år endnu. Men det vil fremtiden jo vise, hvad der ligger i kortene. Tak for støtten, tak for opmærksomheden, tak for interessen.